Jeg hedder Maja, og jeg er 11 år gammel, og jeg bor i Kongens Lyngby. Jeg er Jasmin, og jeg er 12 år gammel og bor i København. Og til sammen hedder vi My. It's all on you, it's all on you, it's all on you. So what you wanna do? And if you don't have a clue? Det Cecilie sagde til audition var rigtig fedt. Jeg blev rigtig, rigtig glad. Ja, også her. Det var virkelig, virkelig cool. Og jeg håber, at vi ses i finalen. Det er det jo. Tak. Ja. Vi er bedste veninder, fordi vi er sammen hver eneste dag. Og vi ser hinanden mere end vores egen søskende. Og så er du ude til næste træning. Ja. Når vi ikke danser, så kører vi i bil til en anden danseskole. Er det Jesper, vi skal? Jo. Imens vi sidder i bilen, så sover Jasmin ret meget. Og nogle gange, så kan vi også høre musik, ikke? Og synge. Okay. Det vildeste, når vi står til semifinalen, er nok det live. Ja. Jeg håber, at folk de rejser sig op og klapper, og Jarl han graver. Ligesom til semifinalen. Ja. Ja. Og det er sådan, jeg har aldrig set sådan noget dans før. Altså, men fortæl mig lige, hvad er det, I forestiller? Er det sådan dødens brude, eller hvad er det? Det er et snelandskab, og så er det to entyrlige søstre. Ja, det må man nok sige. Der er også meget svært på påtale, hedder det. Nå, lad os da høre, hvad de har at sige dernede. Høj her, I har så stærkt et kunstnerisk udtryk. Altså, sådan skal den skæres. Det er helt vildt. I udfordrer øjet. En rokokodrøm uden lige. Lækker live violin. Spil deroppe bag i. Jeg tror oprigtigt talt, at for mig er I noget af det smukkeste, jeg har oplevet i alle tre sæsoner overhovedet. Altså, jeg ryster lidt indeni, og fra musikvalg til styling til koreografi til udtryk, og jamen, nogen hjælp mig. Ja, det er så flot sagt, og I ved fra Cecilia, hun er ikke altså easy to impress, men I har også bare alle sammen, det har I. Jeg synes også, at vi ser noget af det mest originale dans, vi nogensinde har set i det her program. Jeg synes, at I kommer med noget, der er helt enestående i forhold til musikvalg, som jeg er helt, du ved, bagover lige nu. Så man forudser ikke jeres trin.
Det gør, ja, bare overraskelse på overraskelse på overraskelse. Jeg vil så sige, hvis jeg skal sige noget, at jeg foretrækker at se jer danse hver for sig, altså når I ikke danser de samme, for jeg synes faktisk ikke, at I er synkrone nok, og det er det eneste, jeg har. Men jeg kunne jeg se forever. Men det kunstneriske udtryk var så stærkt. Ja, enig. Der er det synkronitet, ligesom sådan. Men det er sådan, jeg... Det er sådan, jeg har det, men jeg synes... Ja, jamen, det er fair. Kæft for jer. Hvis folk sender os videre, så kommer I sikkert til at sætte det. Ja. Jarl! Det betyder ikke så meget med den synkronitet lige her, synes jeg, fordi fortællingen var så smuk i sig selv. Jeg synes virkelig, I har taget et kæmpe skridt frem. Der I har sådan kakkelakkernes hurtighed over jer, og så har I sådan noget fint kinesisk-japansk mønster over jer. Jeres ambition var for mig til at tude. Jeg kunne mærke, at der kom en lille tåre i den ene. Det er godt. Det gjorde det altså. I skal være glad for, at jeg ikke prøver at få jer til at tude. Det kan godt blive uhyggeligt. Det vil gå godt. Det kan blive lidt uhyggeligt. Det sker ikke. Jeg skynder mig at gå videre, Jarl. Ja, tak. Og jeg vil lov til at prøve, hvor var det en smuk start. Og jeg forstod ikke en lyd. Og alligevel forstod jeg det hele på sådan en abstrakt, dejlig måde. Det var meget underholdende, og I er super talentfulde. Ja. Og jeg håber, I går meget, meget langt i den her konkurrence. Tak skal I have.